Hej, Troels. Hej. Hvor langt er du nået med dine de her chokoladegrovboller ting? Jeg skal bare til at have det blandet sammen. Til at rødte det sammen? Ja. Okay. Og hvad har du i her nu? Jeg har romel, mel, havregryn, gær og så lidt andet. Okay. Og så skal det bare have musler? Ja. Jamen bare giv den gas. Eller er det fordi, er du kaldt på mig, fordi jeg skal være sådan en køkkenassistent, der gør det? Nej. Men jeg kan jo godt. Jeg er jo bare ham, der skal hjælpe i dag. Ja. Men hvad er det tricky her? Jeg kan godt se, at den er rimelig hård at røre, den, ikke det? Jo. Altså, det er også fordi, man bruger så meget fuldkorn i. Så bliver den sådan tung, ikke? Ja. Skal jeg røre, så kan du hælde i, hvis det er. Ja. Okay. Bare sig stop. Jeg kan blive ved i 100 år. Sådan der. Ja, det var dejligt, tak. Det er god timing. Sådan der. Ja. Og så rører du de andre ting i. Ja. Man kunne også måske putte nogle kerner i, eller nogle nødder i et af dem, eller ja. Hvor mange gange har du lavet den opskrift? To gange. Er du sådan rimelig prof til allerede, kan man godt se. Det går rimelig stærkt, ikke? Fedt. Jamen, jeg glæder mig til at bage dem. Hvor lang tid skal de hæve? De skal hæve en time. En time? Ja. Åh, så er du en dejlig lang pause, hva'? Ja. Der ligger nogle sexstole herude, der er super lækre at ligge i. Og har du noget ekstra chokolade tilbage? Eller? Ej, det er ikke nok. Vi skal finde noget mere chokolade. Nu kan vi ligge og hæve.